alle sammen. I dag skal vi lave ansigtsmasker, og til det skal du bare bruge tre ingredienser, og det er mod uren hud, så det renser huden, og ja, jeg har hørt mange gode ting om, så lad os bare komme i gang. Okay, så det første du skal bruge er citronsaft, og jeg bruger bare sådan en, men jeg tror nu det er bedre med friske citron. Men jeg har kun den her, og det vil jeg godt finde. Så man putter bare en spiseskefuld citronsaft i en skål. Og så skal vi have en teskefuld salt. Bare helt almindelig fint salt. Og det skal så opløses. Det kan I ikke se. Det skal opløses nede i salt. Okay. Jeg tror mit salt er ved at være opløst nu. Og så skal du bruge honning. Og du skal bare bruge to spiseskefulde. Jeg tror det er bedst med fyrende honning. Okay, så før jeg putter ansigtsmasken på, vasker jeg lige ansigtet, så der ikke er noget fugtighedscreme. Og hvis I bruger makeup, så til det. Eller i hvert fald lige sørg for, at I ikke har noget i ansigtet. Og det har jeg allerede gjort på forhånd, så jeg bare lige putte ansigtsmasken på. Og til det skal jeg lige kunne se noget, så jeg lægger mig bare ned. Ja. Så tager jeg bare noget og putter det i ansigtet. Så først, jeg tror lige, jeg henter en, så jeg kan få det op i en hest her. Sådan. Den føles underlig. Men helt ærlig. Jeg tror ikke, jeg kan nævne nogen ansigtsmasker, der ikke gør det. Okay, jeg lukker lige der. Det er nok bare min storebror, der er kommet hjem. Jeg ved egentlig ikke, om han var hjemme før. Det tror jeg ikke, fordi så ville min far nok også have sagt farvel til ham, da han kørte. Han har nemlig husorkester i dag. Jeg har aldrig set, at det har han nogen gange. Det er ikke hver dag. Og hvis I var i tvivl om, hvad husorkester er, det er bare sådan... Det er simpelthen det band, mit far har, som han så har på jobbet. Så hvis der skal et eller andet specielt på jobbet, så kan det være, at han opviser med det band.
Okay, der Mau her. Voll ihr Wunder. Und den Pernen aus. Für die Pernen aus dem Deel ansichtet. Muss ja mit Pernen auch total. Wow, das ist ein Akte durch. Ich noch, na, anyway. Das ist mir auch schon mal selten. Jeg fik noget ind i munden, jeg ved ikke lige hvorfor. Okay. Og når du har fået ansigtsmasken på, så skal man bare vente i 3-5 minutter. Så det vil jeg lige. Ses. Okay, så der er gået 5 minutter nu, og jeg har bare tænkt bare, hvorfor det er. Så jeg har hentet noget lumpen vand og en klud, og nu har jeg bare tænkt mig at rejse af. Oh wow, det drøbber jeg lige. Lige se om jeg kan komme lidt tættere på, så lige kan se lidt bedre. Okay. Ja, min pande har meget mærkeligt lige nu. Fik også noget i mit hår, så det er meget klistret af hånden. Så jeg ville have taget sådan en hårbånd på, så jeg ikke havde, men jeg ser mega dum uden pandehår, så det valgte jeg lige ikke at gøre. Okay, så prøv lige at se, om jeg får det hele af. Ja, det har jeg. Okay, så tørrer jeg bare lige mit ansigt. Så hvis du har, så vil det være en rigtig god idé at tage noget dagcreme eller fugtighedscreme på. Og det har jeg. Det koster også kun 10 kroner. Så 77 mm. Og jeg tabte det ud over mine bukser. Wow. Nå. Og jeg havde masser tilbage fra mit ansigtsmaske, så det har jeg bare puttet i den her lille beholder. Så ja, så kan jeg jo bruge det en anden gang. Og ja, så vil jeg bare lade det her spring ind i huden, og så vil jeg komme tilbage i næste video. Ses!